Ladies and gentlemen, velkommen til Park Beyond. Et nyt theme park spil. Jeg har glædet mig til det her, fordi altså I kender det. Planet Coaster, episk game. Jeg har spillet det så meget. Det her, det er sådan lidt mere cartoony favorit. Lidt mere sådan regnbue selvlysende. Præcis ligesom en theme park skal være. Oh, the big squid. Åh, det er sådan noget UFO noget. Oh. Wow. Ser ret gagak ud det her. Var det en vandrutsjebane? King Kong. Åh, slingshot. Wow. Jesus Christ, det ser ad med gagak ud. Det er som om, at ridesene, de er sådan lidt mere overdrevet. Det kan jeg godt lide. Og bliver man simpelthen launchet ud af rollercoasteren. Det så det næsten ud til. Og så var der en squid også. Jeg tror, det er sådan lidt mere overdrevet, men jeg ved det ikke. Nu må vi se, hvad der sker. Her har vi i hvert fald en rollercoaster entusiast. Entusiast. Klokken er 10:30. Hvem sover til 10:30? Kom nu op og fat noget. Er det Magneto? Hvorfor har han løft jern abilities? Og jeg snakker ikke om træning. Hvem er ham her? Og jeg går ud fra, at det er mig, der styrer ham. What's going on? Så han er sådan en arkitekt, ser det ud til, som designer rollercoasters. Er det mig eller hvad? En ung, aspirerende rollercoaster designer. Det er jo faktisk mig. Det er det, jeg kan. Og den der kanonkugle der, den skal vi fandme have op i parken. Ja, boom! Så fyrer vi bare gæsterne ud af dem. Og så skal de lige have tegnet en livsforsikring inden, fordi at det er sådan noget, man godt kan brække en lille knogler af. Ud af vinduet med den. Gør det! Gør det! Do it! Du tør ikke! Do it! Lækkerier. What in the world? Skulle han lige ramme hende der havde en rocket launcher på ryggen? Okay, girl. Spændende sager. Og så kender vi publikumslyden. Det er bare Sims-sproget. Hey, you hit me. Would have been even cooler if it had exploded into confetti, but still, great shot. Tak skal du have. Jeg ramte dig lige skærmen. Det kan du godt lide. Det her, det ligner da sådan nogle, det er sådan en pagt, altså sådan en tennisbane og sådan noget. Har vi købt det område her, eller hvad sker der? Wow, det er sygt, vi er jo inde midt i byen. Det er slet ikke, hvad jeg havde forventet. Ej, hvor sindssygt, vi er inde midt i byen. Det var ikke lige, hvad jeg havde forventet. Altså, har vi så købt en del af byen? Hvordan starter det her spil? Hey, jeg har fundet noget herover. Okay, det kan være, vi kommer over til det senere. Så der står, jeg skal bruge piltasterne. Det vil jeg faktisk skide på, fordi at, jeg har fundet ud af, at man også kan bruge W og dem her. Sygt nok. Der er lige simpelthen en helipad-platform her. Det er altså sygt nok, inden vi overhovedet er nået i gang. Åh, oh, det ser pænt ud med vandet. Vandet har de virkelig lavet pænt, synes jeg. Eller hvad? Ah, det var måske mest på afstand. Det er så flot ud. Jeg har det på high settings, bare fordi at jeg vil også lige være sikker på, at jeg kan køre det. Jeg kan sagtens køre det, men kører det imens jeg optager. Nå, nu fatter jeg at bruge kameraet, åbenbart. Så hvad så nu? Select a branch. Okay. Hvordan selekter jeg en branch? Open the help center in the upper right corner and select the roller coaster building. Er det den her, eller? Help center. Basics. Camera. Coasters. Yeah. Building your coaster is simple. Move your track to where you want it to go and press mouse to place it. Og du kan trykke højre for at komme ud af det. Ja. Yeah. Sejt. Så skal vi bare lige have selected hvad? Jeg forstår slet ikke, hvad det er, jeg skal trykke på her. Select branch. Hvad er det for en branch? Er det ikke her, vi starter, eller hvad? Jeg kan slet ikke lige... Hvad er det for... Det her? What? Er det starter den herop? Hvad? Ej, det kan du ikke mene. Den starter sgu da ikke herinde. Hvad? Det kan du da ikke mene. Starter den fra mit værelse? Var det ikke der, jeg kastede en papirsflyver ud fra? Okay. Og hvor skal den så hen? Skal den gå ned igennem centrum her? Hvad sker der? Det er det sygeste. Ej, nej. Er det sådan, jeg står ud af sengen om morgenen? Det er sgu da sindssygt.
Nå, så guider den mig til, hvor jeg skal sætte den. Prøv at se. Det er ikke sådan, den falder i hakker. Jeg kan helt frit sætte den. Den falder ikke i hakker, ligesom den gør i Planet Coaster. Det synes jeg faktisk er dope. Og den er virkelig nem at bevæge. I Planet Coaster er den meget sådan, du ved, så skal den være sådan en puslespils hakker, ellers så må man ikke place den. Her der kan jeg bare lige hvor jeg vil. Det er virkelig lækkert. Nå, men spillet guider mig lige til at lave min første her, ser det ud til. Curved tracks. Der er rigtig mange redskaber til at hjælpe dig med at bygge. Og du kan bygge en curved bane, hvis du holder R inden. Okay. Du kan også straighten the track igen ved at trykke F. Okay. Så hvad er det, du siger til mig, hvis jeg trykker R? Hvad så? Nå, sygt nok. Men så skal jeg jo have den. Åh, den kan dreje skarp, mand. Lige hen over cafébordet her. Ja, ja. Lad os lige rette den op igen her. Vi skal sådan set have den ned igen her. Jeg synes, den er lidt op i højden. Hvordan får jeg den ned? Alright. Altså, det er ret sindssygt, det her. Er det min personlige rollercoaster for soveværelset? Jeg kan godt lide introen. Den er meget anderledes. Det er slet ikke som noget, man er vant til. Hvis jeg helt seriøst skal bygge en rollercoaster for mit eget soveværelse. I suppose introductions are in order. Goddag, Blaze. Hvad så? Blaze Ultra. I know, it sounds weird. Ultra wasn't my birth name. No, that's Megatronic. Var Megatronic dit fødselsnavn? Er du okay? Har dine forældre et alkoholproblem? Hvem fanden navngiver sin datter Megatronic? Kan du hjælpe mig med at bygge min drømme? Der er ingen chance for din forældres efternavn var Megatronic. Det bliver faktisk udsat lige at svare her, fordi det var det, jeg tænkte. My life is crazy enough as it is. Jeg blev født i et fly. Okay. Okay, så turns out the state of Kentucky doesn't have any naming laws, so you can write in what you like. And mom and dad, bless them, put every idea they had into a hat. They almost pulled the tag out and named me size 15 for massive heads. I do a lot of. Dine forældre var bekymret, fordi du havde stort hoved. Okay. Anything quite as out there as your roller coaster. Min roller coaster design er fantastisk, jeg ved det. Hun elsker det. Hun kan lide det. Hun vil have mig. Our meeting can't be a coincidence. Ja. I mean, coincidences happen all the time. Så jeg skal arbejde for hende måske. No fun if you don't pretend they mean something. Tell you what. Okay. You've just been deputized. Phil Bailey wanted me to test these roller coaster. Vi skal have testet de her roller coaster. Tell me how he wanted me to do it. Så jeg skal hjælpe hende med at teste Cloudstormer, right? Cloudstormer. Nå, det er firmaet der laver dem. Doing so great lately. Okay. That someone with your vision would have awesome ideas about how to use the stuff Bill has thought up. Am I right? Don't look at me like you've got a choice. Okay. You know this is happening. Let's see what you can do with some serious roller coaster kit. Så det er klassikeren. Vi skal overtage, eller vi skal i hvert fald ind i rollen som en, der skal prøve at redde Cloudstormer, som er det her rollercoaster firma, hvor det ikke går så godt. Altså, de er ved at lukke skattekisten, altså banken. Der er ikke rigtig penge i det længere. De skal have vendt forretningen om. 180, det er der, jeg kommer ind i billedet. Let's go! Altså, jeg vil gerne prøve den der, jeg byggede. Den ser da røvfed ud. Hvordan fortsætter den her bad boy? Ja. Changing the height. Ja, det havde jeg faktisk lige tænkt på. Hvordan gør man det? Hvordan får man den op og ned? Når det er bare shift. Og det var dejligt nemt. Hvis din rollercoaster ikke har nok momentum, så kan den ikke nå toppen. Men så kan man bruge chainlift, ja, som kan hive dem op. Chainlift. Og det er så fordi, vi skal over den bygning her jo. Wow. Spørgsmålet er, om den har nok momentum her. Skal vi så ikke bare have normal track her, eller hvad? Ej, det skulle godt være, at vi skal have chainlift. Fordi den har ikke noget momentum, hvis den bare lige er blevet trukket op her. Og så skal den videre op med chainlift, eller hvad sker der her? Okay, den skal helt herop. Wow. Så skal den derop. Det er virkelig sygt, den kører ind i byen. Når du bygger, så kommer der et testtog bag dig. Ja, det så jeg faktisk godt. To complete your next objective, så skal du teste dit train. Og den skal nå helt hen til papirsflyet. Ja. Du kan kontrollere farten af testen, og jeg så kan speede tiden op. Hvis testtoget det crasher eller mister alt momentum, så kan du reset testen. Okay. Men skal vi ikke lige blive færdige, eller hvad?
Nå, den, nå, så går den herhen. Wow! Det er da en stor rampe, det der hospital der. Nå. Så er det, det er det et hospital. Prøv lige at se den rampe her. What? Det er jo helt gagagt det her. Nå, men jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve den. Reset the test. Right camera. Wow. Wow, jeg kunne faktisk godt tænke mig at tage den fra start af. Jeg kunne godt tænke mig at tage den fra start af. Så hvis jeg trykker reset train test. Det er inden fra værelset, det her. Ind igennem gaden her. Det er sygt. Rundt der. Op her. Og vi når lige nøjagtigt op her. Og så skal vi have chain tracksene her. De skal tage fat her. De kommer her. Så hjælper de mig med... Ja, okay, jeg mister alt momentum her. Så vi skal have chain tracks for at få mig op her. Og så kommer vi op i højden. Det er sygt, den kører ud af det vindue der. Og så bare ind imellem bygninger. Det har jeg aldrig prøvet før at lave et rollercoaster game inden blandt højhus. Og så slipper den igen her. Noise. Har jeg egentlig lavet det der chain tracks hele vejen her? Det har jeg faktisk. Jeg har lavet chain lift hele det sted her. Det var faktisk ikke meningen, fordi herfra... Ja, vi kan egentlig også godt, vi kan godt lave chain lift og så bare... Oh. Vi kan også godt bare lave det onde drop her. Det ondeste drop, verden nogensinde har set. Wow. Men så når den kommer herhen, så skal vi så bare lige have den, hvad hedder det? Så skal vi så bare have chain lift her igen. Så skal vi have chain lift her for at få den op, ikke? For at få den helt herop. Den collider simpelthen med structures. Så vi skal have... Men det vil sige, at jeg er nødt til at raise højden lidt her, ikke? Så raiser vi bare højden her. Og så raiser vi højden... hvis vi kan. Det er en meget interessant rollercoaster, jeg er ved at bygge her. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, vi har gang i. Men jeg ved, at det kommer til at blive det ondeste drop nogensinde, det her. Og så skal det være normal track. Ej, det her drop her, det bliver jo helt åndssvagt. Skal vi smide den ud over vandet? Skal vi lave sådan et curved drop, der går ned til vandet, og så ud til picnicbordene her? Kan man det overhovedet? Vi kan smide den igennem træerne her. Ej, okay, så langt var den slet ikke ned på jorden. Det troede den var. Jeg troede, den var meget længere ned på jorden. Hvad hvis vi bare sådan virkelig laver et sygt drop her? Jeg må ikke bygge derude, tror jeg. Jeg må godt bygge her, tror jeg. Det er vildt så detaljeret, man kan lave... altså banen, det er helt sindssygt. Altså, hvor vil spillet have, jeg skal hen? Jeg er lidt forvirret. Jeg kan ikke se det der paperplane. Nå, det er måske bare... Det er slutningen, det der. Nå. Lad os lige prøve den igen, så. Nå, det er fordi, det er et checkpoint. Jeg skal først lige teste, om toget kan komme derhen. Nå. Vil det sige, at toget ikke kan komme derop? Det er virkelig grineren, det her. Det er bare at køre ind imellem bygningerne. Det kan sgu da være, at den går i stå på toppen af den her chainlift her. Spørgsmålet er, om jeg holder på kanten af det her højhus og ikke kan komme ud over. Ej, må det ikke? Der må være nok momentum til, at jeg lige bliver skubbet ud over her. Fordi chainliften, den stopper jo lige her på toppen. Bliver jeg ikke skubbet her? Skub, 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 skub. Jo. What? Nej, men så kan jeg ikke nå op til chainliften her. Det jeg godt ved, men jeg når ikke op her. Chainlift. Nej, den var lige der. Okay, det var derfor. Chainliften, den var bogstaveligt talt lige her. Og toget, det kørte sådan hertil eller sådan noget. Ja, okay. Men så kan vi sådan set bare lave det her til en chainlift. Og så kommer vi op på toppen. Og så synes jeg egentlig også, vi burde have lavet det her om, hvor den kørte ind i en lygtepæl. Den kørte igennem en lygtepæl her et eller andet sted. Det så jeg altså. Ja, det er her. Der pløjer den bare igennem en lygtepæl. Hvad skal jeg så trykke delete her? Ja, så deleter den bare det stykke der. Jamen, mega intuitivt og nemt at arbejde med. Det er så lækkert. Nu har vi lige de sidste chain links. Nu kommer den. Men prøv at tænk, det her det er kun intro-missionen. Vi er ikke engang i gang med at lave vores egen park eller noget.
Det er ret sejt. Og der stod mennesker på taget og kiggede på os. Så tager kædet ledet over her. Nice. Fin grafik, faktisk. Ja, og så bliver jeg droppet ud over her. Jeg æder mig med et godt drop her. Ja! Og hen her. Og så kommer kædeledet. Det kommer lige lidt tidligere her. Au. Det var som om, at den lyste rødt der. Som om, at man gav publikum for hurtigt et ryk i vognen, fordi den drejede for skarpt. Okay, et vertikalt hop, vi tager her, mand. Noget af et løft. Ej, nej. Det er gagak, det her, mand. Så kommer vi sgu hen til den. Checkpointet. Yeah! Oh my god. Hold da kæft, mand. Det var fandme sjovt, mand. That was kind of crazy. Men jeg er vel egentlig næsten færdig. Nu skal vi bare lige have den hen til det her sted her. Bum. Og hvad så? Og så var vi done. Vi manglede bare lige at bygge et stykke mere. Det var grineren. Det var en fed mission. I like it. I have some modules that look like abandoned prototypes for some kind of stunt show. I mean, it's just a circus cannon and a motorcycle ramp. En cirkuskanon og en motorcykelrampe. Hold da op. Så jeg kan få lov til at bruge en kanon eller en stuntrampe. Ej, 100% vil jeg nødt til at gå med kanonen. Men nødt til at... Amazing idea. Who doesn't want to be fired out of a cannon? Jeg vil gerne skydes ud af en kanon. Although, there's never enough gunpowder for my taste. I really want to feel my hair getting singed. Ja, så bare klar på, så alt afhængig af, hvad vi valgte her, så låste vi op for det. Enten så låste vi op for den her cannon, eller så låste vi op for den der stuntramp. Men 100% kanonen er du sindssyg, det skal jeg da bede om. Okay, så det er sådan noget lidt overdrevet crazy noget. Det kan jeg faktisk godt lide. Shoot your coaster across the gap using... Nej, den kan skydes imellem kanonerne. Ej, okay, what? Det er fandme fedt, mand. Det er jo sindssygt. Så skal jeg skyde den. Så den skal hoppe fra helipad til helipad, eller hvad? What? Det er jo sindssygt. Hvordan make the test train reach the paper plane by using the et eller andet module. Okay. Men hvad så, skulle jeg så sådan her? Hvordan gør jeg så det? Åh! Okay! Ej, det er jo helt sindssygt, det her. Ej, hvad? Ej, det er jo helt åndssvagt, det der, mand. What? Det bliver simpelthen nødt til at prøve, det her. Og akkurat ligesom i Planet Coaster, er der de her kameravinkler og... Det er meget grineren. Men læg mærke til, den lyser rødt her, hvor man lige bliver rykket i. Jeg tror, det er efter det store drop. Der kommer der et hissigt sving, og der mener spillet, hvis der kommer for stort, det sådan... og ryk til den ene side, at det skader publikum, tror jeg. Det blinker i hvert fald rødt efter det her enorme drop her. Det er også lidt hissigt drop, jeg har lavet. Jeg ved ikke, om den gør det igen, men prøv lige at mærke til, når man kommer ned og så drejer her. Her. Der. Ja, det er for skarpt et sving, tror jeg. Det er heller ikke særlig blødt. Slet ikke i forhold til den fart, vi kommer med. Nå, kanon! Som i, hvis jeg skydes med en kanon. Oh my god. Det her, det glæder mig til at se. Nej. Hvor bliver det sindssygt, det her, mand. Nej. Fuck, kæft, det er sygt, mand. This is already crazy fun. Already fun and crazy, and we're just getting started. Altså, 100%, det er virkelig grineren. Kæft, det er sjovt, mand. Det er fandme sjovt. Det er fandme sjovt. De hænger ikke engang sammen, dem her. Kæft, det er fedt, mand. Kan vi få et like på den video her? Det håber jeg, fordi det er kraftedeme sjovt.
Hvad skal jeg nu? Hvor skal vi hen? Hvad siger spillet? Build through the courtyard and have fun. Alright. The courtyard. Jamen 100%, jeg kan jo se, at den ligger op til dans, den der donut der. Det kan jeg jo se. Jeg kan jo se den donut der. Den vil jo have, at vi skal penetrere den. Det kan jeg jo se, den skriger, at vi skal penetrere. Så skal vi have noget højde på her. Det går, at vi skal have en chain lift her faktisk, for at få den op. Hvad skal vi sætte den helt op? Ej, vi sætter den ind i vind. Åh. Oh. Vi sætter den ind i vinduet der. Eller hvad det hedder. Chain lift her. Ret op. Ja, og så lige lidt højere. Hvad er der gået galt her? Der. Og så tager vi normal tracks ned. Ned her. Og så kører vi ud. Og nu kommer det. Nu kommer det. Så tager vi en kanon her. Det kan jeg bare mærke. Jeg kan en kanon. Vi tager en kanon, som skyder os hvorhen? Den skyder os hen på den anden bygning. Det er fandme sjovt, mand. Så plukker kanonen os herhen. Og så tror jeg måske, vi skal have noget chain et eller andet til det sidste stykke. Skal vi ikke det? Det tror jeg, vi skal have. Jeg tror, vi skal have den her til at løfte os op det sidste stykke. Hold da op. 100, står der 100 km i timen? Hold da op. That's my bad. Det var vist ikke meningen, at det skulle... Jeg tror, jeg skal have noget mere hældning fra start på den her bad boy. Hvad sker der her? Wow. Jeg tror, jeg skal have noget mere hældning fra start på den her, ellers så kommer vi aldrig nogensinde op her. Ja, det er ikke det kønneste, jeg har lavet det her. Det vil jeg gerne... What? Nej, du skal ikke skrue rundt. Hvad er det, du har gang i? Can you chill? Can you just chill a little bit? Ej, det er jo helt hvad jeg har lavet her. Jeg tror lige, vi skal... Vi bliver nødt til lige at chill lidt her. Jeg ved ikke, hvor meget momentum jeg har på, når jeg bliver skudt med den der kanonkugle. Men jeg tænker da godt, jeg kan komme lidt af vejen, kan jeg ikke det? Så måske lige chainlift det sidste stykke. Og så er vi der. Nu er vi sgu da ved at være henne ved parken, er vi ikke det? Okay, lad os se, hvor toget det er henne. Kæft mand, det er da også en ordentlig tur, vi har fået taget nu. Lad os se, hvor er det henne, så kan vi bare lige hoppe på det. Vi kan lige sætte farten lidt op. Bum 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 bum. Det kommer der. 43 km i timen, 18 km i timen. Og ja, det er på chainliften selvfølgelig. Så rammer det 60 her ned ad bakke. Og så 18 km i timen igen op ad chainliften. Hvad rammer det i det drop her? Der går det eddermem hurtigt. Og så sætter vi den til en hastighed her. Se hvad den er oppe på her. Wop. 70. 80. Og så bliver den skudt. Hvor meget? 90. 100. Over 100 i luften. 110 næsten. Kan den komme igennem donutten? Det kan den. Op, chainliften. Der er stadigvæk godt momentum. Over 40 km i timen. Det er som om den der kanon, den giver den faktisk sygt meget momentum. Puff. 100 km i timen. Jeg tror faktisk godt, at kanonen alene kunne bære den op af rampen her. Fordi den får så meget fart på den. Over 100 km i timen igennem kanonen. Det er sejt. Nå, og så er vi faktisk ved at være nede ved parken her, ser det ud til. Cool. Nu er vi lige uden for parken. Det er en sej måde at komme ind i parken på, det vil jeg bare sige. You're doing great. Tak skal du have. Maybe it's time to see if we can fly your dreams even further than any sane person would want to go. Okay. Whoa, water feature. Vand. Since you're well on your way to be altså the next theme park. Vand er altså godt. Tell me this. How are you going to overcome the obstacles you're going to face? Vand er altid dejlig. Hvordan vil du komme igennem de forhindringer, du møder? Lav en tunnel igennem dem. Jeg er ikke så god til at lave tunneler. Det er... Skyde bilerne over dem. Men jeg har allerede kanonmodulet, så det vil jeg ikke. Det er man nødt til at have noget nyt. Ride off-rail module. Ej, okay. Off-road? Det bliver vi næsten nødt til at tjekke. Hvad var det andet? Det var tunneling. Jeg tror sgu, jeg prøver det her off-road. Off-rail? Hvad fanden skal det betyde? Kører man så af skinnerne?
see if we can't make your vision a reality. Lad os gøre min vision til en reality. Let's go. Okay, off-rail tracks. De tillader, at du kan bygge crazy rollercoaster, som ruller hen over jorden og glider hen over vand. What? That's crazy. Det er sgu da gagak. Okay. Det er sgu da sindssygt, mand. Okay. Det skal jeg lige bede om her. Hvad har vi her? Off-rail. Men skal vi bruge normal modul måske på vej derhen? Eller hvad? Og vi kan også bruge det her på jorden måske. Og så gør vi det herfra, hvad så end det betyder. Så skal vi lige have den til at dreje lidt hen her. Og så skal den ud i vandet, ikke? Og så kører den bare her hen ad vandet, eller hvad? Det glæder mig lidt til at se, hvad det her er for noget. Det bliver jeg simpelthen nødt til at prøve at se, hvad fanden der sker her. Det lyder jo helt gagag. Hvor er toget? Kører det ikke bare sådan lidt hele tiden? Kæft, det er et stort map allerede. Toget, det kommer der. Super. Det er sygt med den kanon der, man. Donut! Wow. 100 km i timen, donut. Eller det passer ikke. Kanon! Wow. Ej, okay. Måske lidt skarp sving efter kanonen. Lidt skarp sving. Offroad! Offrail! Vi kører på jorden! What? Oh. Det er grineren. It's almost time to strap yourself in and see if this thing shakes any fillings. Jeg kom lidt under ground level der til sidst. You've gone from building an awesome fire exit to turning your whole apartment complex into a theme park ride. I should really call Phil so he can come see. No need. Der har vi ham. Det må være the boss. Hope you don't mind me hitching a ride. Great gravy boats. How on earth did you get a license? Hvordan jeg har fået licens til at bygge den her igennem byen? Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Nej, lige præcis. It's so much easier to seek forgiveness than permission. Let's go! Er det en ret syg branddør, jeg har fået lavet? Det er en brandudgang. Hvis der er brænder i min lejlighed, så skal jeg bare tage den her. Coaster modules you've come up with. I'd have never thought to make them. I'm getting an idea, you know. Han får en idé, det bekymrer mig. I've been thinking about taking on a protégé for a while. Jeg skal være hans lærling. I was going to run a competition, but Izzy wouldn't let me. How would you like to try your hand at the big time? Altså, ja, klar. I can't promise that the pay will be good. The belts of Cloudstormer are a little tight at the moment. Så der er ikke meget løn. But I can promise you'll learn a lot. Men jeg kan lære meget af ham. Super. Åh, den hvidhaj. So, what do you say? Det ser helt sygt ud. Den pakker. Yes. Den er ret udbygget. Come on. I'm double parked. Ooh, I'm coming too. I know you only hired me for the day, but I want to see where this goes. All right. Maximum rating reached. Sejt. Det var fandme... Det var en godkendt, sjov, underholdende intromission, det der. At bygge en rollercoaster ud af sin lejlighed, når man stopper om morgenen, og så køre direkte hen til themeparken. Jeg kunne ikke forestille mig en bedre måde at blive introduceret til en themepark på... end at køre fra sin lejlighed i en rollercoaster derhen. Det er fandme sjovt. Det er en god idé. Det kan jeg godt lide. Griner en spil, man. Nu må se, hvor mange likes, hvor mange visninger det her det får. Og se, om det kan blive en serie. Jeg har i hvert fald købt en helt stor version, og har allerede annual pass og alt det der. Så når udvidelserne kommer, så er vi også klar til det. Hvad det er for en forladt hytte? Jeg har faktisk aldrig spillet kampagnen i hverken Planet Zoo eller Planet Coaster. Men kampagnen var vist sådan tingen, den skulle man vist igennem med det her. Det lød det til, at det var sådan måden at spille på, i hvert fald til at starte med. I know this forest might look spooky from a distance, but once you're in the thick of it,
It's merely pantaloon-fillingly terrifying. Det ser altså rimelig creepy ud, det sted her. Det ligner noget Resident Evil, halløj. Hvem fanden er hun nu? As choice of locales for a fun-packed family theme park go, this wasn't exactly your finest hour, was it, Phil? Nå, det er her, vi skal bygge vores park. Oh, hello. You're the new hire, hmm? Hvem er du? I'm Isabel Dillard, Cloudstormer CEO. Okay. Although sometimes I feel like I actually run a crèche. Oh, man, Chris. Sorry. Where are my manners? And I don't know why you're picking on this park, Izzy. I've made far worse Paris mistakes. Paris, Joel. Yeah. Don't worry. We'll visit those in due course. Kæmpe træ, anyway, man. Fool. Ominously yeah. Creepy trees aside, this is a fair bit bigger than the test site and your fire exit coaster. Hmm? Creepy trees well, aside. The stakes certainly are. Always pinching. Vi skal have en rollercoaster, der går på den bro der. I can't wait to see what our friend here paints with a canvas as large as this. Oh, det er flot. And don't worry. We're not quite throwing you in at the deep. Vi skal have off-rails her ved spray eller ved vandfaldet. What? En geyser? Er der en geyser? By your other side making a note of how much you spend. She does that whenever we have a business lunch too. Heaven forfend you have the temerity to order something sweet to finish. Yes, well, if our friend here messes up at this park, they won't have to worry about not getting the justice. Hæftig fedt det her. Jeg er så glad for, at der kommer et nyt spil, lovely. Som bare passer lige til mig. Make mine a cheesecake. Det er lækkert. Og cheesecake, nu skal du ikke gøre mig sulten. Den her park har helt sikkert set bedre dage. I hvert fald godt i den tilstand, den er i lige nu. Der er rigtig mange områder, som skal fixes, før vi kan overhovedet tænke over og tiltrække nye besøgende. Mm-hmm. Der er mange af de gamle stier, som er ødelagt. De besøgende, de kan ikke besøge attraktioner og shops, hvis ikke de er tilgængelige fra entréen, parkens indgang først. Got it. Åh, der er mange paths. Sejt. Okay. Så det er akkurat det samme, der er paths og der er queue path. Altså, hvorfor opfinde den dybe tallerken, når det i forvejen fungerer? Alright. Ja. Okay. Så de røde ikoner går ud fra, det er shops og attraktioner, som ikke er forbundet med the main entrance. Men mit første spørgsmål er jo så faktisk, hvor er the main entrance? Åh, det er virkelig flot. Det er helt sindssygt, det her. Ej, prøv lige at overveje, ikke? Ej, det er jo lidt grænsen. Den for mappet går vist her. Prøv at tænke at have en rollercoaster til at gå igennem de her klipper her. Det kan man vel egentlig godt hernede. Var der ikke også et spring, eller sådan et vandfald? Ikke et springvand. Åh, oh, så deler det så her. Kæft, man, altså. Naturområdet er virkelig flot. Og der er springvandet, det er bare pause. Vandfaldet, Johnny, det er ikke et springvand. Altså, det er virkelig. Der må jeg sige, deres environment er langt bedre end Planet Coaster. Det er mere sådan fantasifyldt, og der er flere sådan højder op og ned og ting og sager, man kan lege med. Og den her bro her, den plissi, man kan komme igennem her. Yes. Vi bliver nødt til at have en coaster, der går igennem den bro her. Så måske ind og ud imellem stolperne der, ikke? Nå, er det her måske hovedvejen, der fører til parken? Der ligger der er parkeringspladsen over, men jeg må ikke gå derover. Mappet stopper her. Okay, så man kommer vel ned fra parkeringspladsen her. Sejt, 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 sejt. Vejen ser da også ud til, at den er lidt smadret her. Nå, så kører man ned her. Bum, bum, bum. Nå, så er der parkeringsplads her også. Ja. Og så går man ind her. Og det her, det tror jeg, det er the main entrance til parken. Det tror jeg. Ja, det er så. Det er the main entrance. Så den her lille cirkel, det er det, vi har. Hvad er det her? Det er et western toilet. Western, god gamle, eller også ligesom i Planet Coaster. Og der er det bare en entrébygning. Hvad er det herovre? Det er sådan en western burger shop. Og så har vi et pariserhjul her, går ud for. Som jeg ikke må klikke på. Nå, det kan være, der kommer noget med det senere. Sådan jeg ikke må klikke på det nu. Så har vi en western. Er det måske et drikkested? Det kan jeg heller ikke klikke på. Det er vist et drikkested. Den her må jeg klikke på. Jeg tror helt sikkert, det har noget at gøre med, hvad spillet vil have, jeg skal først. Crashlander. Sejt. Så det der, det er køen. Og det her, det er exiten. Nej, det passer ikke. Jo, det er entrance. Og det her, det er så exiten over ved hende her. Så du er min
Du arbejder faktisk under mig nu. Er du klar over det? Og jeg skulle lige så sige, min første ordre, det er, at du skal tage noget tøj på. Men det er fordi, din trøje, den var hudfarvet. Det kunne jeg jo ikke lige... Hurtige briller alligevel. Har du et navn? Nej, okay. Har du nøgler på brystet? Har du nøgler til at hænge på patten? Ja, det har hun. Okay, helt sikkert. Nå, nå. Så, main entrance. Path. Bum. Smak. Må ikke vi bare burde bruge det her asfalt halløj bare for at få det til sådan ligesom at passe med det, de allerede har brugt, eller hvad? Det er faktisk ikke helt det, de har brugt, er det det? Eller er det? Jeg synes, det er så lidt lysere. Nej, det skal være den her. Jeg tror lige, vi sletter det her, fordi de har brugt den der. Jeg kan lige så godt gøre det sådan, at det passer helt perfekt sammen. Det var... Hvorfor? Det var overhovedet ikke det, de havde brugt, faktisk. Hvordan finder jeg ud af, hvad det er, de har brugt? Er det den her, jeg har brugt? Det er den her, jeg har brugt. Lækkert. Hold da. Er det ikke den, de har brugt? Nej, den er mørkere, den der. Who cares, man? Who cares? Okay. Så går den herover til... Er det den der, jeg har brugt? Jeg gad bare virkelig godt. Ej, okay, det er det overhovedet ikke. Den her. Det er den her. Okay. Så har jeg styr på det nu. Sådan der. Så det var den her, de har brugt. Vi kan lige så gøre, så det passer sammen, ikke? Okay, så nu kan man komme ind her. Man kan gå over til... Det var toiletterne, ikke? Og så var der noget butiks eller halløj her. Den er... Nå, det er sgu da, fordi den er der lukket helt af den her, på grund af, at det er træ, der er væltet. Nej, hvor sind. Det er også en meget sjov detalje. Det er derfor, vi ikke trykker på den. Den er nedlagt. Den er nedlagt. Der er træ, der er væltet her, og den er spærret af her. Så den er slet ikke... den har ikke været åben i lang tid, ser det ud som om. Nå, lad os fortsætte vores tur rundt her. Bum. Okay, så nu er Crashlander tilgængelig, men jeg skal først åbne den. Og der er tre forskellige statusfunktioner af rides. De kan være closed, så er de gratis at have. Der, så skal man ikke betale for at have dem. Showcase, det er en demonstration. Ja, men den er stadigvæk lukket. Og når den er åben, så kan alle komme og betale for at prøve den. Men så har den også monthly payments. Der kan også se, der er lukket af her, også med nogle træer, der er spærret af. Så det her, det er sådan the next level ind i parken. Vi kan se, der er også lavet en ny indgang her til noget nyt herinde. Men det område, det må vi så lige vente lidt med, for jeg kan jo ligesom forstå på det hele, at vi skal lige have gjort det her færdigt. Så nu er den her, den er tilgængelig. Vi burde jo sådan set, vi kan også lige showcase den. Nå, man skal ikke teste rollercoasterne her i. Skal vi ikke prøve at tænde for spillet? Hvordan gør jeg det? Det må jeg måske ikke, eller hvad? Nej, det må jeg ikke. Open the Crashlander. Bum. Og nu starter spillet. Every flat ride must have both an entrance and an exit. Ja. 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 Sejt. Build and open a new flat ride. Så jeg skal bygge en ny. Okay, hvordan fanden bygger jeg shops and facilities? Her, flat ride. Flat rides. Hvad helvede betyder det? Er det bare ting, der bare står på jorden, eller hvad? Crazy Kraken, det skal jeg fandme bede om. Er det simpelthen den første, vi bygger? Er det Kraken? Object Collision. Koster den $1,300? Det kan jo ikke passe. Jeg skulle lige sige, er det også bare set og X, som man gør i de andre spil? Det kan ikke passe, den her, den koster $1,300. Skal jeg ikke engang give 10.000 kroner for den her forlystelse? Det tror jeg simpelthen ikke på. I don't believe you. One bit. Jeg tænker, vi lægger den her ind i midten. Det skal være sådan en centerpiece. Vi kan også lægge den sådan helt ind i midten. Så er der i hvert fald masser af plads til at lave alt muligt. Bum. Okay, normal path. Hvordan var det, de gjorde det herover? Så skulle den normale path gå over til indgangen, hvor hun står. Det behøver måske ikke nødvendigvis at være... Hvordan gør jeg her? Når det er alle de steder, jeg kan vælge at gøre det, hvis jeg vil. Normal path. Jeg tænker, at den normale path her...
Prøv lige vent. Nej, køen, det var den der, ja, okay. Det her, det er exiten, hvor hun står. Ja, det her, det er exiten. Den skal bare gå direkte ud her. Og så skal vi have Q. Hvad skal vi have her? Jeg tænker, at den går her. Ja. Jeg vil jo rigtig gerne have hegn på, må jeg ikke det? Jo, det må jeg godt. Sejt. Og der er mange hegn. Åh! Oh, det er sådan helt lukket af hegn. Sygt nok. Hvad hvis man bare gerne vil have sådan en vinkel? Sådan der. Ej, det ser jo helt gagag ud, det her hegn her. Det er sådan en labyrint, nærmest. Det ser rimelig vildt ud. Hvad giver I det her? Man kan ikke engang se. Man går bare ind i sådan en... Ej, hvor er det grimt. Ej, det duer altså ikke. Det gør det altså bare ikke. Men fedt, at man kan. Jeg tænker, at vi skal have en lidt mere stille og rolig... et eller andet. Men med lidt gitter på, tænker jeg dog stadigvæk. Ja, den vil gerne have, at jeg bygger den derovre. Jeg vil gerne have, at den lige går lidt den anden vej igen. Bare så der kan komme lidt mere kø ud af den. Sådan der. Very sight, very much sight. Hvad så? Build and open a new shop. Jamen lad os da få åbnet den her. Okay, det var faktisk ikke den kraken, jeg troede det var. I intromissionen, der så vi sådan en kraken, der var ned i noget vand, og så tog den armene op og slugte folk og sådan noget. Det her det er bare sådan en, der bare baseret på en kraken, men den er ikke sådan levende. Okay, jeg kunne heller ikke forstå, at vi startede med den der psykopat-kraken, vi så fra intromissionen, for den så virkelig sindssygt ud. Så det er, hvor brugt den er. Det er, hvad... Når det er, hvor meget den bliver brugt, så er det sidst, så den falder forladt simpelthen. Hvor mange kunder, der har været de sidste 30 dage, hvor meget profit den har lavet. Om det er voksne familier eller teenager, der foretrækker den. Hvad kan man ellers? Queuing time, 0 minutter. Profitabilitet, altså penge, 2 stjerner. Amazement, altså hvor begejstrede de er, 5 stjerner. What? 5 stjerner er det højeste for normale. Men impossification, altså umuliggørelse, det må være sådan noget helt overdrevet noget. Det kan hæve det til 8 stjerner. Rollercoaster, de kan have op til 10 stjerner. Fun 1 stjerne. Sygt. Den tager 0 minutter, den tager engang 1 minut. Så. Nå, så kan man ændre... shit, man kan også ændre alt lyset. Okay, der er okay meget customization, men jeg tænker faktisk bare, at vi prøver lige at lave den, som spillet har designet den til at være, så vi kan se, hvordan den fungerer, uden at ændre i den. For så kan vi heller ikke blive skuffet over, hvor grim den ser ud, fordi at, så er det... Altså, vi kan ikke tillade os at være skuffet over den, hvis vi selv har lavet den, så er den jo grim. Så lad os bare lade den være, som spillet har designet den til at være, og så tjek den ud. Den skulle altså være åben nu. Når det er en shop, jeg også skal lave. Nå, en æblebutik. Jamen, det står så lige her. Og nu har vi altså... Nu skal vi on pause spillet, nu kan vi åbne pakken. Yeah! Ej, okay, der kommer også fyrværkeri ud af indgangen, ligesom der gør i Planet Coaster. Der vil jeg faktisk sige, der har de måske lånt lige til grænsen. Man kan godt se, hvem I er inspireret af, men der simpelthen kommer konfetti ud af indgangen her, når I åbner pakken. Det er måske sådan lige... Så, nu begynder folk at komme. Det er bare, jeg kan godt forstå, at de har lavet et konkurrerende spil, men de bliver også nødt til at lave noget lidt anderledes. Det glæder jeg mig fandme til at se. Jeg glæder mig til at se de første, der skal opprøve den der kraken. Du sælger simpelthen æbler. Glaserede æbler, eller hvad? Hans arbejdsmode er moderat. Det vil jeg fandme ikke have. Du skal bare fast presset. Og så slider man ham hurtigere, men så laver han mere. Grineren. Altså, det er jo meget det samme. Det er meget det samme, bare med et nyt skin henover. Men det jeg er excited over, det er jo især måden, man selv kan bygge rollercoasters på, fordi man kan gøre dem så overdrevet. Og I kunne også se, at rollercoasters kunne få helt op til 10 stjerner, hvis man sådan impossificated dem. Med alle mulige... Det er jo nok sådan noget helt sindssygt noget, man kan lave ved dem.
Nå, men vores første... Okay, jeg skulle lige sige, går han i en crop top, ham der, men det er bare fordi, det igen er en hudfarvet trøje. Det ser godt nok ud, som om du lige ruller en crop top. Nice beard, my guy. Nice beard, my guy. Okay, skægget på de her fyre, det står der bare lige i skabet. Ellers så er det faktisk stadigvæk inden i skabet. Holder I i hånden, eller hvad? Er I lidt kærester, eller hvad? Kommer der ikke en børnefamilie snart? Der... The kids. I har en task med. Sejt. Er du en paramediciner? Ja, det er du sgu da. Er du en mekaniker? Ja, det er du. Nå, så dem med taskerne, det er sgu da dem, der arbejder her, eller hvad? Er det ikke det? Sygt. Nå, I må altså gerne komme ind og prøve den her. Den gad jeg godt lige se. Okay, the booty hole. Ja. Den her gad... Hvad er det for en musik, der spiller han? Ej, der er også en vogn bagpå. Hvad fanden? Nå, det skal forestille sådan nogle ubåde. Minder mig om Bioshock spillet. Sejt. Ej, okay, køen er måske lige lang nok i forhold til antal gæster. Hold kæft, køen den er faktisk ulækkert lang. Lad os lige prøve at speede det her lidt op. Ej, okay, jeg har måske lavet køen. The first visitor group then. Let's take a moment to check out who is entering our park. Nå, så kan jeg vælge dem. Happiness. Ja, yeah, de er sultne og tørstige, men ellers er de bare very happy. De står i kø til Kraken. Så skal jeg vælge en familiegruppe. Nej, det her det er det teenager, eller hvad med det? De skal over til Crashlander, ja. Og dem her, de skal også over til Crashlander. Jeg mangler at trykke på en familie. Familie. Jeg har ikke lige highlightet en familie endnu. Er det fordi, der ikke er en familie her endnu? Der er en familie. Alvarez-familien. Nej, jeg vil prøve Kraken. Jeg vil se Kraken. Du skal fandme ikke cutscene mig nu, mand. Jeg vil prøve Kraken. Jeg vil se den i action. Vil du være i to? You've seen the park, and it's rather special forest locale. So you appreciate the challenge facing you. I want you to pitch a plan for turning this investment into profitability. Selvfølgelig. He's right, of course. Vi skal tjene penge. But I didn't hire you to worry about the numbers. You're a visionaire like me. And that role's all about sharing your wild and wonderful ideas. Una. Ideas, vi skal bare tjene nogle penge. But let's not be too wild. You don't hitch a stagecoach to wild stallions after all. Oh, but what a ride you get when you're too busy. But why? Bump your rump. Bump your rump? Get that experience in dirty, dirty. Well, lawsuits and health and safety issues notwithstanding, Cloudstormer's fiscal situation is perilously close to catastrophic collapse. Wow, firma er tæt på katastrofal kollaps. But I think what Izzy is trying to say is, who do you think we should be luring through the turnstiles at the new park? Det kunne faktisk være sygt, hvis der... Hun snakker jo om retssager, og vi er på randen til at gå bankerot og sådan noget. Det går sygt, der rent faktisk var retssager med i spillet. Det er der jo faktisk lidt i Jurassic World Evolution. This is a great location to make a park geared for teenagers. Family experience, eller... Ja. Yeah. Familier, de kan godt lide at drikke kakao og fantasy. Voksne, de kan godt lide kaffe og fin mad. Teenager, de kan godt lide forskellige rides og forskellige butikker. Og de kan godt lide sukkerdrikke og thrill rides. Altså, jeg tror også, vi skal have gang i teenageren. Vi skal have den lidt vilde pakke. Ja. Jeg kom simpelthen i hans testamente nu. Super. We might need it if our visioneer wants to build more than just a lemonade stand and a toilet. I trust the engineering team will be able to provide some new rides, Phil. Absolutely. Just not at this park. Sophia's stuck over at one of our East Coast sites. Ornithopters. She fly us one of those newfangled ornithopters with some goodies in it. Hvad fanden er en ornithopter? Nej, en drone. What do you propose for our theme? Og nu skal jeg også vælge tema. Så vi har lige set western-temaet. Okay, ja. Så er der ironic hipsters. What? Colorful Candyville. Og så er der science fiction. Altså western og science fiction er der i Planet Coaster, men Candyville, den må vi prøve at se, hvad det er for noget. I was hoping for a more contemporary theme.
but we can play it safe if you like. Nothing safe about candy, you know. You can choke to death on. Det er rigtigt, man kan blive kvalt i slik. How many times, Phil? I know you don't like to be dictated to by safety labels, but you can't keep swallowing them whole. Are you happy with this plan of attack? Ja. Or do you want to renegotiate terms? Jeg er glad teenager, og så bare regnbue candy. Okay, så jeg skal lave en pakke til teenager. Mit mål det er, at jeg skal have positiv indkomst i en måned. Jeg skal have 2 profitable flat rides. Jeg skal have 170 teenager i pakken. Og så får jeg candy temaet. Milestones. Okay, så først så skal jeg fixe den gamle pakke, og så skal jeg lave den lidt større til teenager. Så skal jeg gøre den ren. Så skal jeg reparere pariserhjulet. Yep. Cool. Og så skal jeg til sidst her bygge en rollercoaster, som er målrettet til teenager lige præcis, mand. Very well. We'll take the necessary steps. Jeg glæder mig til at bygge min egen. I hope you appreciate that the fate of the company rests on the success of this project. Ja, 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 jeg ved godt, at firmaet hviler på mine skuldre. Jeg lover jer, at jeg tjener penge. I skal tænke på, at jeg er faren. I remember my first time. It was in Bangkok. Er du dement? Du fabler. Du fabulerer. No, no, wait. Er du okay? Jeg tror ikke, han er okay. It was upstate New York, Phil. Your father's cabinet of curiosities, remember? Oh, I thought it was the Thrillinator. Well, whatever it was, I remember it like it was yesterday. Which was er du okay? Monday, Phil. Meeting adjourned. Thank you for your time, everyone. Det er sjovt. Hvis du vil have dine besøgende, de er glade, så skal du opfylde alle deres krav. Når de er glade, så bruger de flere penge og bliver længere tid i pakken. Mm. Nu skal vi lige sikre os, der er nok bænke. Bænke, ja. Yeah. Så mad og drikke, toiletter og energi, hvilket er bænke. Cool. Er det under path, så, eller hvor gør jeg det? Bænke. Hvor helvede ligger bænke? Facilities. Hvad er det her? Toilet. Lounge. Her, bænke. Cool, cool, cool. Grid bench, ice cream sandwich bench, rollercoaster bench. Åh, den er hygge. Der er simpelthen en rollercoaster på. Lad os bare lige smadre nogle af dem ind. Okay. Så det er godt, du har placeret shops og bænke, det er en god van. Men nogle gange får du specifikke problemer, hvor de bliver ikke glade, de bliver trætte, de bliver sultne osv. Du kan bruge dit heatmap for at finde ud af det. Åh, sygt. Så der er et heatmap. Okay, så der kan jeg finde problemer. Okay. Sejt. Hvordan bruger jeg heatmap? Heatmap, det her. Happiness. Folk er bare hulk grønne. Drink. Hvor er det min drink shop er? Er det den der? Nej, det er Candy Apple. Den er herover, den ikke det? Jo, nej, det er burger shoppen. Drink shoppen, den er... Nej, det er toilettet. Hvor helvede var den der drink shop henne? Har jeg ikke nogen drink shop eller hvad? Det skulle du ikke se, det har. Nej, det skulle du ikke se, det har. Open the heat map and filter for toilet needs. Toilet. Grøn, grøn, grøn. Alt er grøn. Alt er godt. Jeg har et toilet der. Altså, så skulle jeg bare sætte det så langt væk fra det andet som muligt. Tænker jeg. Facilities. Kom så. Toilet, toilet, toilet. Vending machine, souvenir shop. Facilities, toilet. Park Beyond. Candyville Luxury Toilet. Åh, det er... Det er det mest udbyggede toilet, jeg har set i mit liv, det her. Men altså, det ligger ret tæt på det andet toilet. Må vi skulle lægge det sådan lidt mere... Herover-ish. Ej, det er det sygeste toilet, der. Ej, okay, et toilet, mand. Udbygget.
Okay, vi har 5 forlystelser, vi kan bygge. Vi har allerede bygget den der Kraken-ting. Den her Crazy Kraken. Men vi skal filtrere efter teenager nu, for at finde noget, der er attraktivt for dem, teens. Og jeg har allerede øjnet, hvad jeg godt kunne tænke mig. Altså, den her, den hedder Ring of Fire. Hvordan kan jeg bygge andet end Ring of Fire? Det lyder jo helt sindssygt. Ring of Fire, are you kidding me? Det lyder jo helt sindssygt, det her, mand. Altså sådan sindssygt, sindssygt. Eft, mand, det er vildt, det her. Ring of Fire. Alright, lad os bygge den sådan her et eller andet sted. Så tager vi den normale path. Det er jo sådan set udgangen, der er der. Jeg har faktisk nærmere lyst til at bygge udgangen herover og så rundt om. Og så kan den blive koblet på indgangen der, og så Q-pathen kommer her. Men igen, lad os lave rødt gitter, så det passer til fire-temaet. Og så synes jeg, at vi skal prøve at se, om vi kan få den til at gå lidt herop igen, ligesom vi gjorde sidste gang. Bare sådan, at vi kan få lidt mere kø på drengen. Ja. Vi må lige nøjagtigt ikke bygge her, tror jeg. Jo, det må vi. Der er den der. Sejt. Nå, jeg vil altså også lige prøve at se nogle af de her rollercoasters her. For eksempel den der. Ej, okay, jeg blev helt svimmel. Og den er færdig nu, eller hvad? Ej, hvad åbner der vand nedenunder? Åbnede gulvet sig lige, så der kom vand? Ej, det kan være, jeg så forkert. Jeg må næsten have set forkert. Er den egentlig populær? Ja, det er den da. Hold da op. Jeg kunne godt have lavet køen noget mindre. Kan jeg godt se. Come on up, ladies and gentlemen. I prøver bare. The Kraken. Jeg er helt excited. Er I også lidt nervøs? Nice næse piercing. Wow. Det er nærmest som om vi sejler. Der er høje bølger. Wow. Ej, nej, nu går der mok. Wow, hvor kom det vand fra? Wow. Hvor kom det vand fra? Når den rammer vandet nedenunder os. Wow. Jeg bliver helt svimmel af det her. Ej, den drejer næsten hele vejen rundt nu. Okay, det er sygt nok. Den er sjov. Den er sjov. Lad os lige prøve at tjekke den anden herovre. Den har vi heller ikke set endnu. Hold nu kæft, mand. Det ved jeg slet ikke, om jeg har lyst til at... Wow. Ej, okay. Var det Crashlander, den hed? Det var bare ulækkert, det der. Fy for helvede. Okay. Men jeg er meget excited over at prøve vores nyeste. Hvorfor går I i kø? Den er sgu da ikke åbne den ind. Jo, det er den. Den ser virkelig cool ud, den her. Den skal vi altså lige prøve. Lad os prøve den. Åh nej. Så kørte den den anden vej. Og så kommer man bare højere. Og højere. Bare helt vejen rundt. Wow. Ej, nej. Den er helt syg, den her. What? Ej, den er sindssyg, den her rollercoaster, mand. Det mener jeg. Ej, den er fed, mand. Det er sygt, det der. Nice. Den er fed, den der. Super fed.
Virkelig nice. Nå. Vi skal åbne en drink shop, som teenager elsker. Mm-hmm. Jamen, drink shop. Så hvad siger vi her? Teenager, de er helt vilde. Det er energy drink. Vi skal da helt sikkert åbne en energy drink shop, skal vi ikke det? Vi kan også åbne sådan en soft drink shop, som teenager er virkelig glade for, men voksne og familier også synes er rimelige. Eller vi kan vælge at bare gå fuld teenager med energidrik. Stikker af fest. Lad os gøre det. Vi satser på de teenager der. Og vi går Candyville tema. Sejt. Så skal vi have bygget en food shop for teenager. Vi kan vælge at bygge en æbleshop. Den havde vi allerede bygget. Eller en kebabshop. Det er de bare klar på. De voksne synes også det er okay med en kebabshop. Sådan, mand. Du har nu fuldført din første milesten. Milepæl. Og derfor har du fået nye butikker. Okay. Mængden af besøgende i din park er begrænset af din park level. Hvad skal du gøre for at level din park op? Du skal få nok park appeal. Okay. Først så skal vi kigge på, hvor ren din park er. Du skal holde din stier fri fra affald, og du skal holde dine toiletter rene. Okay. Ja, okay, der er sygt meget skrald her. Hvad sker der for det? Hvordan gør jeg det? Highlight the cleanliness. Er det inde på heatmappet måske? Næh. Maintenance. Hvor er cleanliness icon? Cleanliness. Her? Wow. Hvad sker der her? Det er en hel menu det her. Hvad sker der her? Jeg tror jeg har klikket på noget forkert. Build trash cans. Jamen det er cleanliness rating. Place trash cans, hire more janitors, improve and impossify janitors. Okay, så vi skal have trash cans. Det er jo præcis ligesom vi kender det. Le trash cans. Hvordan gør vi så det? Drink shop, food model, sure. Bænke trash cans her. Lad os lave sådan nogle ice cream cone trash can. Ja tak. Især herovre ved de her spisesteder, der skal vi altså bare have gogget nogle trash cans af. Er du sindssyg? Yeah! Så skal vi have nogle nye janitors. Altså, vi skal have noget staff her. Hvordan kan jeg se, hvad de er for noget? Hire staff. Janitor. Jeg har 0 janitors. Nu har vi en janitor. Sejt. De grønne, når med kusten der, det er selvfølgelig janitors. Sejt. Nu har vi en janitor. Vi skal simpelthen have 4 janitors. Ja, okay. Det gør vi bare. Bum, så har vi 4 janitors. Nu skal vi så kigge på den anden måde at få appeal på, og det er fun. Ja, og det bliver målt hen over de sidste 10 dage, hvor sjovt folk har haft det. Ej, hvor er pakken bare klam og ulækker. Jeg håber, de her janitors, de hvornår kommer de? Der er eddermame mange mennesker her, mand. Kan jeg vide, om de så kommer sådan ind i pakken nu, eller om de bare sådan spawner derinde. Der er de. De kommer bare med deres Dyson støvsuger, og så er de bare klar, mand. Okay, så der er cleanliness rating her på 74, og så er der fun rating her, og det bliver så målt over de sidste 10 dage. Nu skal jeg build et flat ride, som har en fun rating på at least 4. Hvad havde den her? Den ser da helt gagag ud. Hvor meget fun rating havde du? 5. Okay. Men tæller det ikke som et flat ride, for så har jeg jo egentlig allerede lidt gjort det. Teenager, vi har bygget den der ildring ting. Vi skal sørge for, at den har meget fun. Den har 3 rating. Den har 5, den her. Gyro spin. Lad os prøve at bygge den. Det lyder rimelig sindssygt. Den kan vi sætte herover et eller andet sted. Vi kan sætte den her. Vi gør det. Sådan noget her-ish. Det her det er så exiten, må det være. Den skal bare lige være der. Og så har vi Q-systemet herover. Igen.
der måtte gerne lige være... Og man kunne også godt gå ind i den her overfra, så ville vi faktisk ligesom øge grunden til, at man overhovedet skulle komme hen til den her ende af parken. Ja. Sejt. Og det linker også godt op sammen med Paris. Sig mig engang, er Pariserhjulet åben igen? Det er det sgu da. Siden hvornår er Pariserhjulet blevet åben igen? Er det Janet også, der har fikset den? Hvornår fanden er Pariserhjulet blevet tændt igen? Jeg bliver altså nødt til lige at tjekke udsigten fra højeste sæde. Er det her, det er på toppen? Er det her, det er på toppen, tror jeg. Det er eddermame også højt op, det her. Okay. Ej, cleanliness rating, ikke også? Den er bare... Den er virkelig ikke god. Det er den altså ikke. Jeg tror, vi skal have flere skraldespanden. Men cleanliness, den er bare... In the gutter. Lad os lige prøve at smide nogle flere skraldespanden rundt omkring. Fordi folk, de er nogle møgsvin. Det er de altså. Så lad os lige... Jeg smider dem bare over alt nu. You can never have too many. De skal bare gokkes af over det hele, de her skraldespanden. Lad os lige få connectet den her path egentlig også. Nu når at, de åbenbart har genåbnet Pariserhjulet. Der skulle også blive fjernet nogle træer og sådan noget her. Er der ikke det? De har givet mig mere plads, sådan i takt med, at jeg har åbnet mere pakken. Ej, den ser helt gaga ud, den her. Den ser jo helt gaga ud, den her. Det er som om min cleanliness, den bliver ved med at falde. Hvad hvis vi bare uddanner vores janitors? Kan man det? De burde ikke være så svære at spot, fordi de går med de her kæmpe støvsuger. Der er en her. Kan jeg uddanne dig? Salary. Du skal samle skrald op, du skal fjerne opkast og tømme skraldespanden, nemlig. Okay, man kan også give dem udstyr. Sygt nok. Så kan man give dem bedre støvsuger, eller hvad? Altså den her, den er rimelig spændt på at se, hvad fanden det her det er for noget. Det ser helt gak ud. Jeg tror, det her er det sted, hvor janitorsne, de skal stå klar altid. Fordi der kommer til at være meget bræk herover, det har jeg altså på fornemmelsen. Vi kan også hire new entertainers for at få mere fun rating. Entertainer... Jeg ved ikke hvordan, men det kan man på en eller anden måde. Den her, den skal jeg simpelthen med op i. Nej, jeg skal ikke rename den, jeg skal bare med i den. Er I klar på det her, eller hvad? Jeg skider nærmest allerede i bukserne. Er I klar, eller hvad? Er I klar på det her, eller hvad? Altså, jeg skider allerede lidt i bukserne, det kan jeg lige så sige. En lille smule. Jeg pøller allerede lidt. Der er allerede lidt tynd pøller lavet i mine bukser, fordi det her, det ser jo helt... Nå, skal I kræfte med skøn, jer? Er det et barn? Tror ikke, det er barn, der er lidt for lille til at komme med... Nej. Okay. Ved I hvad? Det siger vi så. Barnet kommer med. Tag barnet med, for satan. Så siger vi det. Man bliver altid helt nervøs, når man... så er vi i gang. Ej, nej. Jeg er allerede fortrudt. Oh my god, vi er højt op. Jeg vender på hovedet. Ej, jeg skal kaste op. Jeg kan mærke, at jeg skal kaste op allerede. Der er munden! Ej, den er jo helt sindssyg, den her, mand. Ej, nej. Ej, den er jo sindssyg, den der, mand. What? Wow. Okay, den er vild, den der, mand. Ej, den drejer også sidelæns! Den drejer også sidelæns! Ej, nej. Mængden af måder, man bliver kastet rundt på her. Man bliver drejet rundt på hovedet, kastet til siden, op, ned. Ej, nej. Det er jo sindssygt, det der, mand. Skal jeg prøve at gå ind i den igen? Så tror jeg, vi kaster op. Det er fandme sindssygt, det der. Ej, det er sindssygt. Den er bare ulækker, den der, mand. Fy for satan, mand. Den er sandt med sindssygt, den der, mand.
Åh, det er sygt. Okay, Steph, vi skal hire nogle entertainers her. Nogle entertainers, der er grund underhold. Jeg tror, vi skulle have 1, 2, 3, 4. Var det 4 entertainers, vi skulle have til at rende rundt? Det er 6 entertainers, simpelthen, vi skal have. Nice. Hvad er det her for noget? How to play? The highs and lows. Opturen og nedturen ved at lave en park. Du skal have give den højeste rating, du overhovedet kan. Ja. Derfor skal du have mere appeal. Og det bliver beregnet af den mængde sjov og renligheden af parken. Du taber spillet, hvis du bliver uprofitabel i 3 måneder. Sygt. Sygt, sygt, sygt. Jeg gad faktisk godt lige se de der entertainers der. De der gøjlere, som bare skal underholde alle. Okay. De har bare en megafon med. Så de så bare råber folk ind i hovedet. Du skal have det sjovt. Du skal have det sjovt. Wow, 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 wow. Min fun rating er over 100 nu. Min cleanliness er også begyndt at stige igen. Sejt. Så park appeal er på... Og nu steg den igen til 65. Og det er fordi, at fun er helt op på 108. Trækker virkelig op, men min cleanliness er på 68. Men den er stigende, min cleanliness. Så park appeal er 65 ud af 75. Det vil sige, at ved 75, der bliver jeg level 2. Men jeg skal så helt op på 100 park appeal, før jeg klarer den her mission. Og så kan jeg have 800 besøgende i parken. Så er det sådan en ny milesten. Lige nu har jeg kun 400 i parken, så det er virkelig kæmpe. Betyder det her, at jeg har minus? Ja, det har jeg faktisk. Men det vil nok ændre sig. Jeg kan jo have over dobbelt så mange mennesker i parken, når jeg bliver level 2. Det blev jeg der. Nu er jeg level 2. Så nu kan jeg have over dobbelt så mange mennesker i parken. Så nu regner jeg med, at der også kommer flere. Flere mennesker i parken. Gladere mennesker i parken. Det gør, at der bare bliver brugt mange flere penge. Så jeg håber på, min balance den ændrer sig snart. Men det er også fordi, der er rigtig meget... der er mange udgifter ved at have dem her kørende. De her rollercoasters. Men jeg tror, vi bliver profitable lige om lidt. I takt med, at der kommer flere mennesker ind. Og i takt med, at de bliver gladere og bruger flere penge. Så vi har 84 appeal nu, ud af de 100, vi skal bruge for at level op. Og så skal vi have en average happiness of 80. Vi har en average happiness lige nu på 95, ser det ud til dernede på scoren. Prøv at se, vi har næsten 500 gæster nu. Jeg er sikker på, at vi nok skal blive profitable snart. Jeg har heller ikke pillet ved prisen på nogen af vores ting. Det kunne også godt være, man skulle gøre. Man kunne godt pille lidt ved prisen. Det kunne man jo godt. Man kan godt pille lidt ved prisen. Men igen, det kommer nok også sådan med, jeg tror bare, det kommer an på, hvor mange kunder der er. Jeg tror bare lige, vi lader tingene stå, som de er. Og så tror jeg nok, vi skal klare den. Vi har nu 96 ud af 100 appeal. Og der gjorde vi det. Så har vi klaret Milestone 2 i den her Teenager Park. Og jeg har lige fået $2,000 mere for at klare den her milesten. Mega fedt. Hvis ikke du vil gå bankerot, så er det meget vigtigt, du kigger på, hvor profitabel din park er. Ja. Hvis du har for dyre rides, så er der rigtig mange, der ikke gider at prøve dem. Dine besøgende, de undgår pariserhjulet. Tjek deres tanker omkring pariserhjulet og lav nogle justeringer. Okay. Hvad? Nå, ja okay, det er selvfølgelig fordi teens, de kan ikke lide den. De synes, den er kedelig. Ej, prøv lige, vi pauser lige spillet. De sidste 30 dage, der har jeg tabt $1,000 på den her. Det er fordi voksne elsker den, familier elsker den, men teenager synes det er røvkedeligt. Jeg har lavet en teenager park. Det er jo lidt op ad bakke. Jeg tror faktisk jeg overvejer slet pariserhjulet. Prisen har en rigtig stor en rigtig stor faktor i dine gæsters beslutninger. Ja. Så du kan se, om de synes, prisen er okay, om de synes, den er mega billig, eller om den er for dyr. Ja. Sænk billetprisen til $5 i stedet for 15. Okay, sejt. Nu er vi sikre på, at de besøgende gerne vil prøve pariserhjulet igen. Sejt.
Lige nu er der en trend omkring Hypertonic +++, som er en energidrik, der bliver solgt. Du kan bruge den her mulighed til at hæve prisen på den, for at få endnu mere efterspørgsel. Eller sænke prisen, for at få mere salg. Sejt. Hvor var den henne? Energy drink shop. Så den er herover. Hypertonic +++. Den er lige nu trending. De vil betale mere for den. Sejt. Hvad så, kan jeg så prøve at sige $5, imens der er sådan en trend, eller hvad? Og så prøve at se, hvad der sker. Nå, men nu når pariserhjulet også rent faktisk bliver brugt, i stedet for at det bare står stille, så kommer det også til forhåbentlig ikke at stå os i minus 1000 om måneden. Lige nu er vi minus $300 om måneden. Minus 1000 af dem er pariserhjulet. Det vil sige, hvis vi bare slettede pariserhjulet, så ville vi være i plus 700. Så her har vi altså synderen. Her har vi synderen. Og lige nu står den på underused. Den bliver ikke brugt, og det er helt sikkert på grund af prisen af pariserhjulet. Og problemet er, at vi har en teenagerpark, så jeg overvejer lidt, om vi skal simpelthen slette den. Kan vi gøre det? Det kan vi. Fedt. Nu skal I bare sælge løjer. Nu tager jeg virkelig en chefbeslutning her. Så det var en del af kampagnen, at man skulle prissætte pariserhjulet bedre. Det gjorde jeg bare lige for at klare kampagneting, men nu sletter jeg det, fordi det ikke passer til teenager. Og prøv lige at se vores balance. Vi er lige gået fra minus 300 de sidste 30 dage til minus 153. Vi har lige halveret vores underskud bare lige på et par sekunder nærmest. Alright. Og jeg tror, den trend, den vil fortsætte hissigt nedad, fordi at $1000 underskud om måneden, kun på den, udelukkende på den. Nu har vi så en mission, og prøv at se, så mange der står i kø. Nu har vi en mission om, at vi skal sælge de her Hypertonic. Jeg har kun solgt én, siden den mission begyndte, så jeg tror faktisk lige, at jeg sætter den på 4-2 nu i stedet for. Fordi vi sælger ikke ret mange af dem. Vi har solgt én, siden jeg lavede prisen om. Så det kan godt være, at jeg kan tage mere for den, men jeg tror, jeg har sat den for billigt. Bro, vi kan også bare sætte prisen ned på den for bare at sælge. Jeg ved ikke, hvor mange. Den koster 3,9, ikke? Nu sætter vi den på 3,8. Og udnytter virkelig trenden og får solgt rigtig mange af dem. Nu er vi i minus $23 de sidste 30 dage. Jamen, altså bare fordi vi slettede pariserhjulet. Det var den bedste beslutning, vi nogensinde har foretaget os. Så lad os prøve at spole tiden op. Gange 3. Ej, okay, der er ligefrem slim, der drypper fra taget her. Det ser da ret sejt ud. Og det er vafler, som er vægge. Det er meget sejt. Men vi får kørt nogle Hypertonic +++ igennem her. Det kan vi godt lide. Og ærligt talt, så går det bare glimrende. Det går godt. Og nu er vi allerede kommet i 152+. Det er så sindssygt. Det pariserhjul der, det var en kæmpe, kæmpe udgift for os. Og nu har vi allerede en positiv balance. Toiletterne giver minus, står der. Er det så ligesom i Planet Coaster, hvor man godt kan vælge at tage en lille smule for det? Jeg ved sgu ikke, om man kan. Nej, det kan man ikke. Jeg tror ikke, man kan tage penge for toiletter. Så det er jo bare en udgift, det er jo klart. Prøv lige at se køen herovre ved den her energidrikbutik her, mand. Det er da helt vildt, mand. Der var lige røget i 2 mere, der blev købt. Så det er missionen nu, det er bare at sælge en hel masse energidrik. Der bliver solgt ind til. 437 tjener jeg om måneden nu. Det er faktisk griner nok, de har valgt at holde tallene lille, så det er lidt nemmere at overskue. $500 tjener jeg nu. Fordi det her, det burde jo være millionbeløber. Men det er nok bare for at holde det nemmere for gameren, at så holder man beløberne lille. Du kan nok nemt gange de her beløber med 10, for at de sådan er realistiske. Men det er sgu meget fedt det her, så skal vi bare solgte nogle energidrik. Så mangler jeg bare at sælge én energidrik mere, og så er vi der altså. Den er altså vild, den her. Jeg elsker sådan rollercoasternes designs, med de sådan helt over the top, og den har jeg aldrig set før. Gulvet, det åbner sig simpelthen, så plasker man bare i vandet her. Det er altså også mega cool. Den her, den er det rene vanvid. Det rene vanvid. Der er simpelthen ikke nogen, der prøver den. Hvorfor er der ikke det? Nå, hey, så har vi solgt de der drinks. Energy drinks. Når nu kom den der drone med min leverance. Hold da op. Jeg skulle lige sige, jeg håber ikke, der er nogen, der får den der container i hovedet.
Hold da ferie, det er som at gribe fiepigen på en trampolin. Milestone 3 completed. You received $2,000 mere. Ja. Så Cloudstormers Chief of Engineering har droppet dig en ny pakke. Ja. Yeah. Sejt. Du har fået nye attraktioner, shops, men også prefabs for rollercoasters. Det er nok det, der svarer til blueprints. Nu skal jeg have bygget en rollercoaster. Sejt. Build and open a rollercoaster. Nå, og den skal så... Ah, okay, og det her det er den lille park. Forholdsvis lille park. Og vi så jo, at der var den her indgangssti, der var lavet. Og det er så fordi, at på det her sted, der skal vi bare bygge vores nye rollercoaster. Jeg ville så gerne have den hen til den bro der. Men der er måske lige langt nok. Okay. Så hvad skal vi? Vi skal bygge vores allerførste rollercoaster. Lad os se. Det her det er prefabs. Jeg har godt ved med, det er blueprints. Ja. Det her det er blueprints. Det her det er loop the loop. Standard, den kører op, og så kører den tilbage igen, og så i et loop. Åh, så er der sådan en monster ting her, der bare kører rundt og rundt og rundt. Der er et jumpy castle. Oh. Så hopper man simpelthen derop. Spændende. Så er der hvad? Atomic launch. Wow. Ej, okay. Hvad fanden? Bliver man skudt i en kanon helt derop, eller hvad? Ej, okay. Så er der, hvad hedder den her? Mary goes around. Okay. Så man starter med at man bliver skudt ud af kanoner, hver gang man kommer derud, eller hvad? Den ser rimelig gag-gag ud, den der. Rimelig gag-gag ud, det må jeg sige. Jeg tænker, jeg bare bygger min egen standard coaster. Er det ikke det, vi er ude i? Og bygge vores egen. Sådan en helt standard roller coaster, I think it is. Vi skal bare lige sådan have fundet ud af, hvordan og hvorledes. Og hooks. Hvad fanden er hooks? Det er målene. The hook screen. Nå, det er jo for krogen i folk. Nå, det er statsene. Ah. Sejt. Så hvis man så kan man måske få sådan nogle bonuser, eller hvad? Det er da meget sejt. Men jeg er så ikke helt sikker på, at det lige nøjagtigt var det her, jeg egentlig ville. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig, hvis jeg kunne... Nå, okay, det er, sådan, det er simpelthen sådan en hel menu, man går ind i, så når først man sådan er i gang med at bygge, så hænger man sådan ved, indtil man er færdig. Det griner nok. Altså, jeg ville virkelig gerne have en rollercoaster over til den her bro, men jeg tænker, at det er måske lige langt nok at få en rollercoaster til at køre nu. Men hold kæft, det kunne være content. Eller måske bare hen over vandet. Må jeg godt det? Jeg kan se den hvide grænse, den går her. Så jeg kan faktisk godt køre den hen over vandet. Måske køre den off-rail på vandet, og så op ad vandet igen. Er det ikke rigtigt? Det kunne man godt. Og så kan man gå på den der. Ja, det ville være fint. Så man gik på den der. Altså 100%, det ville være grineren også at fyre den over i vandet. Jeg tænker også... Åh, de er kæmpe, de træer her, mand. Men man skal vel egentlig have nogle... Når det er de der test rollercoasters, der siger, at den flyver ud over. Nå, det siger jeg godt nok. Jeg har heller ikke lavet noget endnu. Train merger. Så bliver togene skubbet sammen. What? Hvor sindssygt. Den var ny. Den har jeg ikke set før. Chain lift. Det er faktisk ret dyrt at bygge det her. For eksempel, hvis jeg sætter den her nu, så koster den $600 for mig. Jeg har $19,000, så kan I godt se, inden jeg når at blive færdig. Så, altså, så bliver den jo røvdyr. For eksempel, hvis jeg har kørt den her chain hen over floden. Nu koster den næsten $1,000. Jeg har $19,000. Så den kan hurtigt løbe lidt op, og jeg har godt ved med sådan et kanonmodul, for eksempel. Ja, det koster også det hvide øjne. Ej, okay, hvad er det her for noget? Jeg har off-rail station. Der er sådan en spring her. Two-way fork. Så kan den køre to veje, eller hvad? The fork splits the track up and can be used to split trains into single cars. What? Ej, det er fedt, mand. Og her var den der ramp. Åh, det er der, hvor den hopper. Altså, det er sådan lidt overdrevet, men det er fandme også sjovt, mand. Det er jo sindssygt, man kan lave en ramp, hvor den hopper. Men jeg kan ikke rigtig finde ud af, vi skal vel have noget... Altså, hvis man skal starte ordentligt, så skal man vel have noget...
noget lift, ikke? Vi skal have noget lift. Jeg tænker sådan noget her. Vi bliver nødt til at starte med noget lift, for simpelthen at få noget højde på, ikke? Og så tænker jeg lidt, om det bare skal være sådan en blød bue ned i vandet, måske. Og så skyde den op af vandet igen, eller sådan et eller andet helt åndssvagt. Så hvis der kommer normal tracks her, der måske kunne gå lidt ned i højden, sådan der. Kæmpe bue på drengen her. Ja. Og så skal vi bare have sådan en nice, clean bue her. Det er sindssygt, der. Hvornår rammer den vandet? Det kan jeg ikke se her. Jo, jeg kan se, hvor mange meter den er over jorden. Ja, okay. Jeg har engang det der off-rail tracks her, har jeg det? Eller har jeg det? Off-rail. Jo, det var her. Og så kan man fyre den ned i vandet her. Det er virkelig også gag-gag. Så kører off-rail her. Så lad den køre i vandet her. Og så lad den lige køre op af vandet igen. Og så skal vi måske have en chainlift, eller hvad? Okay, 70 km i timen har det alligevel på der. Ej, der er masser af momentum, faktisk. Vi behøver ikke nødvendigvis at have en chainlift. Skal vi sætte den til at gå hen over indgangen? Eller er det sådan lige hissigt nok? Nej, det må jeg ikke, eller hvad? Jo, det må jeg godt. Jeg skal bare lige have et bump henover der. Ej, det er jo helt åndssvagt, det her. Hvad sker der? Jeg har brug for lige at teste den her. Det er jo sindssygt. Har den godt nok momentum til, at den kan komme hele vejen hen forbi indgangen? Det er jo sindssygt. Men det er eddermem også noget af et drop, jeg har lavet her. Jeg har ikke engang set, hvor mange penge den koster. Men vi skal 100% have sådan en... Det kan også være, at vi skal skyde togene hen over indgangen. Ej, det kunne være det sygeste. Jeg tror faktisk, vi laver en ramp. Hov, der er et træ. Jeg tror faktisk, vi laver en rampe hen over indgangen. Det kunne være det sygeste. Det kunne virkelig være fedt. Okay, kom så. Og så off-rail ned i vandet her. God fart her. Whoop. Det er fedt. Det er bare fedt. Der er så lige tre mere, det har jeg ikke lige set. Men så her, der kunne man godt lave sådan en ramp. Man kunne godt lave sådan en ramp hen over indgangen, tænker jeg faktisk. Så hvis vi sletter det her også. Skal jeg bare lige finde ud af, hvis vi lavede... Hvis vi bare lige have den til at dreje sådan rimeligt. Må jeg så ikke lave... Nej, det må jeg nok ikke, men det kunne være sygt, hvis jeg måtte. Må jeg lave en rampe her? Det må jeg! Så flyver den hen over... Ej, okay, jeg må ikke lande den her. Det er fordi, at vi er uden for... Eller må jeg godt... Jeg må godt lande den her. Oh my god. Det er jo helt nuts, det her. Må jeg slette nogle af de træer her? Jeg kunne godt tænke mig at få lov til at slette nogle af de træer her, må jeg det? Save. Vil vi constructe? Er vi færdige med at bygge den? Jeg gad bare godt, om jeg kunne slette nogle af de træer her. Fordi det er sådan lidt fail, hvis vi kører ind igennem en træstamme. Men lad os lige prøve at tjekke det. Jeg synes faktisk, det er super fedt, det der off-rail. Jeg synes, det kan et eller andet. Men vi skal bare være sikre på, at det er det her, vi vil bygge. Den koster 1700 lige nu. Det er faktisk ikke så slemt. Vi skal bare være sikre på, at vi vil bygge det her. Og det kan jeg ikke rigtig finde ud af, om jeg vil. Men det er fandme fedt, det her. Så går den lige off-rail her. Det er fandme sjovt. Det er virkelig en fed feature. Så den går ned der. Kører på vand. Det ser så lidt dumt ud, at den bare sådan flyver op her, men whatever. Og så kommer hoppet. Så kommer rampen. Ej, okay, det er fedt, mand. Det er fandme fedt, mand. Right, jeg trykker no. Jeg tænker, vi skal have bedre tid til det her. Videoen, den er allerede vold lang. Jeg håber, jeg har nydt den. Husk at like videoen. Og så ses vi i den næste.
Jeg vil have bedre tid til det. Jeg vil ikke sidde og rush det. Jeg glæder mig virkelig til at bygge den her rollercoaster. Vi skal også have flere kanoner og ramper og alt muligt sjovt. Men jeg synes det der med at gå en tur ned i vandet, det synes jeg det kan noget. Så ved I hvad, guys, jeg vil gemme nu. Save game. Boom. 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 Og så ses vi i den næste video. Jeg håber virkelig I vil like. Jeg håber I har nydt det. Vi ses. Jeg har i hvert fald været meget underholdt i dag. Hey.